Min første kæreste, han forstod hverken, at arv betød, det gør ondt, stop lige lidt, og at nej betød nej. Samtlige gange, vi havde sex, var det under tvang. Og jeg vidste ikke, det kunne være anderledes. Da jeg var ung i Næstved, har utallige fyre taget mig på brysterne. Og ja, jeg var ung, tynd, store jader, og jeg gik muligvis også på relativt udfordrende klædt. Udfordrende. Hvad betyder det egentlig? Udfordrende. Hvem udfordrede jeg? Og til hvad? Flere gange har jeg oplevet mænd at tage mig i skridtet, som jeg, mænd jeg dansede med på Crazy Daisy. Og faktisk så gik jeg ikke i korte kjoler eller nederdel i mange år, for ligesom at undgå at invitere til, at de lige kunne mærke efter på sagerne. Utallige gange er jeg blevet taget på røven. Og flere gange er jeg blevet skubbet op ad en væg, uopfordret og kysset af den tilfældige fyr, jeg lige stod og snakkede eller dansede med. Min ekskæreste igennem næsten 2 år. Han forstod lige så lidt som min første kæreste. Og ud over hans tendens til vold på grund af vrede og alkohol og stoffer, så var vores sexliv også præget af, at jeg skulle indordne mig hans luner. Og gang på gang tog han mig, mens jeg skreg og sagde nej og græd. Heldigvis så ved jeg, at der er masser af mænd, ligesom min far og mine brødre. Og jeg er heldigvis mega heldig i dag at være gift med en god mand. Og jeg satser stærkt på at blive mor til en. Og tante faster til 5 stykker skønne drenge, som jeg ved alle sammen bliver fantastiske mænd med respekt for alle mennesker. Så der en dag vil være færre, der kan skrive #MeToo.